jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej, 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 nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider den her nu. Nej, det gør det. Men de opsøger jo selv, de der hyæne. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men den er stjålet hans. Han har stjålet tilbage til ham. Nej, det gør det. Jeg tror, det er det. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Er den død? Den løber på hele tiden, og gør det færdigt. Det skal ikke. Der er ikke noget. Nu tager den der. Men det kommer til at tage flere af løven. Det kommer til at være flere. Men det er da med, at de ikke kan. Det var det uhyggeligt. Ja, det er det. Men det her, det synes jeg ikke er sådan en sjov. Nej, det synes jeg ikke, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan, det er. Han er Så garanteret. er død, ikke? Ellers så spiser jeg sig. Hvorfor går den ikke tilbage til det?